Jeg har 4 på nu, så du skal ikke føle dig forpligtet meget. Nej. Nej, ikke lige humør til at sige noget i dag. Men du kommer, der kommer en taxa i gang, eller hvad? Jo, den har jeg sendt den afsted. Det er mig en udsøgt fornøjelse at kunne byde velkommen til det her Policy Slam arrangement, som er det første Policy Slam arrangement, jeg er med til at arrangere, og Hus Forbi er med til at arrangere. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt lige nu, på et tidspunkt, hvor Danmark synes at blive skævere og skævere og skævere, at give, tage stemmelægget væk fra Christiansborg og komme her på Rådhus og måske give den tilbage til folket. Så det vil vi gøre i dag. Jeg synes, det er vigtigt, at vi taler om den her socialpolitik. Jeg synes, det er vigtigt, at vi diskuterer den. Og jeg synes, det er super vigtigt, at vi får lov til at være rigtig, rigtig visionære omkring socialpolitikken. Tænk ud af boksen. Jeg tror, vi alle sammen trænger til, at der kommer lidt mere drive og lidt mere nytænkning og måske lidt mere kreativitet i socialpolitikken. Og hvem ved, måske de allerbedste idéer fra i dag, bærer hele vejen ind til Christiansborg. Vi har i hvert fald en repræsentant fra Borgen, ikke tv-serien, men den fysiske Christiansborg, siddende her. Blackman, eller Hyslum Sikkels, som har sagt ja til at være sammen. Hvis du har noget at lave Blackman hånden, hvis du bliver fulet, så får man hånden. Så vil jeg også rigtig, rigtig gerne takke alle jer, der er kommet i dag, og jeg vil også gerne takke de af vores sælgere, der er her i dag. Det er også dem, det hele handler om, og de sælgere, der er her i dag, der kan vi lokke med 3 aviser, simpelthen, som bliver udleveret af min gode kollega René herovre. Hey, det var jo, fordi jeg satte på et par kram her. Jeg får en avis, yes! Og så vil jeg rigtig, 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 rigtig gerne takke Søren, der står herovre, som er lærer på Grundtvigs Højskole, som vi arrangerer det her i samarbejde med, og som var dem, der fik ideen, kom med ideen. Jeg vil gerne rigtig gerne takke eleverne, der sidder her. Jeg vil ikke glemme nogen, så nu læser jeg op. Laura, Janni, Mette, Lasse og Pernille. Det er sådan en Golden Globe. Tak for det store læs, I har båret, og tak for de bolde, I greb, hvor jeg ikke kunne gribe dem, uden jer var det her ikke sket. Du er også Brøndby. Tak. Stort tak for det. Jeg vil også byde velkommen på vegne af Grundtvigs Højskole, og lige fortælle lidt om reglerne. Reglerne er sådan, at slammerne har forberedt et indlæg på 4 minutter hjemmefra, og vi skal prøve at tænke ud af boksen, vi skal prøve at være visionære, vi skal ikke referere til nogle partiprogrammer, vi skal prøve at inspirere til i forhold til hjemløses situation. Hvad er det for et liv, som vi gerne kunne tænke os at se, de hjemløse havde her i Danmark. Efterfølgende, når man er kommet med sit indlæg, så er det publikum, som afgør, hvor populært det indlæg er. Alle går videre til næste runde, så det første næste runde, at I får en afgørelse af, hvem som kommer i finalen. Men altså, vi skal varme op her, vi skal have det ordentligt bifød for publikum, og det er altså så i anden runde, at publikum afgør, hvem der kommer i finalen. Så der er der altså op at stå på stolene og råbe og skrive, hvis man er virkelig begejstret for indlægget. Øslem er blevet bedt om at stille uddybende spørgsmål ind i første runde, så efter hver slammer, efter I har givet bifald, bliver der så et uddybende spørgsmål fra Øslem, som slammeren skal svare på. Så vi prøver at vende det lidt på hovedet, og det er egentlig det, eleverne i politisk kommunikation har udviklet. Policy Slam har før i tiden været ungdomspolitikere eller politikere, som står og slammer og kører efter samme façon. Men her har man så valgt at udfordre en politiker til at sige, kom ud af Christiansborg, indgå i det her arrangement, hvor du har en mere lyttende funktion. Så det er egentlig princippet omkring, hvordan det vil foregå her til aften. Og vi er selvfølgelig rigtig glade for, at I er kommet, men I skal også være aktive selv. Så hvis vi kan starte med at høre, hvordan det lyder, hvis man har lavet sådan en middelmådig præstation. Hvordan lyder bifaldet så? Og hvordan lyder det så, hvis man er sådan rimelig begejstret for det indlæg, der er kommet? Hvordan lyder det? Den vældige situation er fuldstændig ændret. Hvordan lyder det så? Kan vi komme op og stå, og kan vi lige fyre den af her?
Men så nu vil jeg egentlig bare give ordet til vores første slammer, så det er Per, træder op. Ja. Jamen, god eftermiddag. Mit navn er Per Ernstsen, og jeg er formand for De Hjemløses Landsorganisation i hovedstaden. Og vi skal jo snakke om det gode liv for de hjemløse. Og det gode liv for de hjemløse vil jeg starte med at sige, at det er meget vigtigt, at man ser på den hjemløse og hans eller hendes vedkommende situation, og tager det alvorligt med de problemer, vedkommende har. Fordi specielt i øjeblikket er det jo mange store problemer, vi render rundt med. Der er en del mennesker, som er hjemløse, gadesovere, der er en del mennesker, som sover hos andre, og ikke mindst, der er mange af de mennesker, som er hjemløse, som har et stort problem omkring gælden. Og det er jo en af mine kæpheste, det er jo, at mange af de mennesker, som i dag er hjemløse og lever som hjemløse, jamen det gør de på trods af, at de har faktisk en stor gæld og har svært ved at komme ud af den. Fordi jeg har jo for eksempel, jeg kan lave masser af eksempler, her forleden dag var der en, der sagde, jamen jeg har lige fået en lejlighed, jamen det lyder da godt. Ja, og det første brev, jeg fik, ja, det var et brev fra skat, at jeg skulle betale 124.000. Og det kunne han selvfølgelig ikke, fordi han er jo hjemløs, eller har været hjemløs i mange år, og får kun overførselsindkomst, det vil sige, han får kontanthjælp. Så selvfølgelig kunne han jo ikke betale de penge, og selvfølgelig så måtte han jo henlægge det. Men det er bare et eksempel på, at lige så snart man får en lejlighed som hjemløs, jamen så vælter brevene ind. Så et godt liv for en hjemløs er selvfølgelig også, som jeg startede at sige, at man kigger på den hjemløse og siger, hvad er det for nogle problemer, der har? Lad os se at få dem løst. Det kan ikke nytte noget, at man bliver ved med bare at forlange, jamen du skal betale, du skal betale, du skal betale, fordi det er vitterligt et meget stort problem for de hjemløse i dag. Damer. Så har jeg en anden ting, som også lidt om, ligger mig meget på sinden, det er jo, når vi snakker om de hjemløse, det er den måde, de lever på. Og de følger det, der for nogen sker for mange af dem. Og det er jo blandt andet, at vi sidste år havde 20 hjemløse, som døde i København. Kun i København. Og det er rigtigt. Og grunden til, at det er rigtigt, det er fordi, jeg kendte dem alle 20. Og det er jo selvfølgelig sørgeligt, fordi jeg mener, at det er en udløber af den politik, man i dag fører, med at man skærer ned på de hjemløse og de udsatte, man stigmatiserer dem, og gør intet for at hjælpe dem overhovedet. Og det synes jeg er et meget, meget, meget stort problem. Og det synes jeg, man skulle til at få gjort noget ved. Og det kan man jo selvfølgelig gøre, som jeg sagt en gang før, jamen se på, hvad er det for nogle problemer, de hjemløse har? Hvad er det for nogle ønsker, de har for at få et bedre liv? Og det er egentlig ikke så svært, fordi det har noget at gøre med, at man skal have en tillid til de mennesker. Og har man det, jamen så kan man også få at vide af dem, hvad er det for et liv, de gerne vil have? Og hvordan kan de gøre det bedre? Men med de politikere, vi har i dag, som er afgørende derinde på borgen, så er der lange udsigter til, at de hjemløse og udsatte mennesker får det bedre. Og det var det, jeg ville sige. Er det nogenlunde? Ja, jeg skal kun stille et spørgsmål, selvom jeg får helt vildt meget lyst til at kommentere. Det gør jeg ikke. Du fortæller om gældsproblemerne. Nu er det jo sådan, at Danmark ikke sådan svømmer i penge, så jeg vil gerne vide, hvad er din løsning på at løse de gældsproblemer, hjemløse har? Hvis man vil løse de problemer, de hjemløse har, så er man nødt til at kigge på, hvad er det, der gør, at de har den gæld. Ikke? Man er nødt til at sige, at vi er nødt til at give noget mere gældssanering til de mennesker. Det er ikke noget, man fastholder dem i en gældsfælde. Stort set for nogen kan det være resten af livet. Jeg ved da godt, at vi ikke svømmer i penge, men så vil jeg jo bare sige, jamen vi har råd til at give 20 milliarder sidste gang til bankerne, 12 milliarder første gang,
til bankerne. Vi har råd til at have nogle banker, som kan fyre deres direktører, men oven i købet, når de, har, når de ikke har løbet op til det, de skal, ja, så får de jo både 40 og 50 millioner i aftrædelsesgodtgørelse. Det har vi råd til, men vi har ikke råd til at sørge for, at de mennesker, der lever på samfundets bund, kan få en ordentlig leve, altså en ordentlig udbetaling at leve af. Altså, lige for tiden, så får alle mennesker inden for Netas område, de får dobbelt op af regningen på el, fordi nu skal man til at betale forud. Og det er bare ikke engang dobbelt op for de mennesker, som i forvejen har problemer med den, med de elregninger. Fordi elregningerne, de er faktisk igennem årens sted ret så kraftigt. Jeg ser det, fordi jeg hver dag taler med mennesker, som har de problemer. Jeg har det selv, men jeg taler også med en masse, der har dem. Jeg havde en kammerat, han havde et problem, som han fik en regning på 6.700, så lavede jeg en aftale med elselskabet. Og inden han har nået at betale den første rate på 350 kroner, ja, så har han fået en ny regning på næsten 700 kroner. Nå, inden han når at fordøje den, så får han god hjælp med en til. Inden han har nået at betale den første rate af den, han havde først. Altså, det er jo groteske situationer. Vi skal huske på, hvad politikerne vedtager lige på Christiansborg. Det rammer først og fremmest ikke pensionisterne, det kommer i næste gang. Det rammer først og fremmest ude på gaden, sjovt nok. Jeg har en vision om, at i stedet for at fastholde folk i rigtig, rigtig dårlig, elendig hverdag, hvor det eneste positive, en hjemløs har, det er sin stopper eller sin guldbar. Jeg synes, det er meget, meget sørgeligt, at vi ikke kan give noget andet at se frem til. At vi får nogle politikere, der siger, okay, vi har nogle mennesker, der skal ud og bevæge sig mellem en masse skodstoffer. Vi har en masse hjemløse, som bevæger sig i det 24 timer. Hvordan kan vi gøre deres hverdag bedre? Hvordan kan vi gøre det mere sikkert at være nogle mennesker, der skal ind i København ind på strået og fyre den af i weekenden? Det kan vi kun gøre ved én ting. Afkriminalisere. Lad staten tjene pengene på narko. Men det vigtigste, ligesom med alt andet, og det er det, jeg ved, jeg gør en forskel, det er det her med at oplyse. Det er langt det vigtigste. Hvis man tager Holland som et forbillede, man har det i Belgien, man har visse delstater i Tyskland, hvor det stadigvæk kører, så er det ikke fri narko. Jeg mener, vi aldrig nogensinde havde opfundet det, men det er der. Og det er faktisk det, der ødelægger hverdagen, ikke bare på hjemløse, men rigtig mange andre mennesker også. Så er det det her med viden og konsekvensbetingelse. Det er det her med at sætte unge mennesker ind i, hvad er du på vej ud i, og det er det her med at sætte en hjemløs op til, hvor er du henne lige nu. Det er en af de ting, der vil hjælpe på hjemløsområdet. Det andet ting, der vil hjælpe på hjemløsområdet, og som virkelig mangler den dag i dag, og som vi har snakket om i mange år, det er, at de mennesker, som decideret skal ud og arbejde med hjemløse, de får noget i sejlbiden først og fremmest. Nummer to, de kommer ud på gaden og prøver det. Så det er bare de to ting, jeg kunne forestille mig, vil gøre hjemløses hverdag bedre. For det er husk, at som hjemløs, så kan jeg kun sige, at jeg kender min hverdag lige nu og her. Jeg kender sgu ikke nogen. Så prøv at forestille jer, hvor usikker i hverdag vi snakker om 24 timer udenfor. Altid afhængig af, hvad andre siger eller gør. Og du må svare, hvis det er. Du må ikke være ked af det. Det er sjovt nok. Så er det ret så vigtigt, hvad folk skal tænke om. Så nej, vi har brug for et sted, hvor folk kan komme fra gaden af, og hvor folk bliver sendt ud på gaden, det vil sige medarbejderne. De kommer dernede, hvor tingene de sker. For det vil give en helt anden forståelse for, hvordan man hjælper de stakkels mennesker. Så det er bare mit indlæg. Tak skal jeg have. Tak for dit indlæg.
Når du siger afkriminalisere narko, tænker du så på, at, at staten skal begynde at dyrke hash i botanisk have? Vi har dyrket på 80% af jordkloden, vi har dyrket en eller anden form for stoffer, vel? Og vi har dyrket flere stoffer end afgrøder. Nej, jeg tænker på, at det jeg efterlyser, det er mere viden om det. Det jeg efterlyser, det er, at hvis det er staten, der skal tjene penge på det, så skal nok også bare få styr på det også. Så det vil så sige, at jeg som ung menneske skal ikke gå ud på gaden og købe imod andet lort også samtidig. Fordi jeg får lyst til at prøve, og fordi jeg er lovet hver dag. I Holland og specielt i Belgien, der har de jo den indstilling til, at de unge mennesker, de går også ind på et apotek, så kommer der ind i et rum, hvor der sidder en konsulent, som de lige skal snakke med. Så det ikke er til frit salg. Det er det jo lige nu. Lige nu der er det til frit salg, det er bare sorte penge, og det er de forkerte mennesker, der tjener pengene. Og så skal jeg huske på, at den overlæg, der var skæv igennem 35 år, mens han opererede for at kunne hjælpe. Der var ikke nogen, der kunne se, at han var junkie. Og han fik de rene varer fra hospitalsvæsenet af. Og når hospitalet giver også mennesker junk, så er det medicinen. Ude på gaden, når jeg er som gadejunkie, går ned til sorte fanger og skal have lidt til en god pumpe, så er det værste gang snot, der bliver udleveret. Så noget mere konsekvens ved tingene, og rest og fremmest viden, det er jo det, der sørger for, at vi mennesker vi udvikler os. Det er det, der sørger for, at vi kan løse problemerne. Det er også det, der sørger for, at vi kan se problemerne på hver sin vinkel, og så mødes et eller andet sted. Og det ved du som politiker, og det er ret så vigtigt at have visionen. Så det her, det er visionen om, at hvis vi hjælper de unge mennesker med det redskab, der hedder, du kan ikke bare købe det vores som helst. Hvis vi så samtidig ikke peger på folk og gør dem til kriminelle samtidig, fordi de er ude på at prøve noget nyt. Og det er jo en del af det at være menneske, det er nemlig at prøve noget nyt, specielt når vi keder os. Ikke? Så vil det give en langt bedre hverdag, plus at Danmark vi skulle komme til at tjene penge. Vi er jo på vejen for fanden. Og stadigvæk så synes jeg ikke, det er HA, der skal tjene penge. Det er meget. Det skulle sættes ud på en øde. Eller banderne. Og så var det okay med 3x24 timer. Eller banderne, ja. Så det er en sort økonomi, jeg er ude efter, ikke? Så jeg forestiller mig virkelig en hverdag, hvor unge mennesker, de kan gå ind på et apotek og sige, jeg er sgu nødt til at prøve noget hash, det skal du lige komme her. Og så snakker vi lige om, er det nu også så smart? Og vi snakker også lige om, hvor meget kan du ryge som menneske, uden at blive afhængig? Kan man det? Eller bliver man afhængig med det samme? Der er hash helt klart et mildere rusmiddel end så mange andre. Men det er ligesom med cigaretterne, det er ikke os, der er opfundet, men vi bliver bare meget nemt afhængig af dem. Men cigaretter er ikke forbudt. Flødeskumskage er ikke forbudt. Der er mange dårlige ting i det på den anden menneskes hverdag. Og det må snart være gået op for de kære politikere, politibetjente og mange andre, at for hver gang vi forbyder noget, så bliver det sgu interessant, og det er det, jeg er ude efter. Det må ikke være interessant. Jo mere vi forbyder det, desto mere interessant bliver det desværre. Og så er vi, specielt når vi er unge, rigtig nemmere nok. Var det godt nok? Det var rigtig godt. Tak. Jeg har selv været hjemløs i 10 år, og har boet på campingplads og blevet smidt ud derfra i forbindelse med, at min kone døde af kræft, og så røg filmen godt nok af skolen. Så jeg kom ud på et forsorgshjem ude i Glostrup, og jeg ret hurtigt lullede ind i sand, og der begyndte jeg så at få sådan en indre, hvad skal man sige, jeg kom op igen, og jeg kan ikke løse mine egne problemer, men jeg kan i hvert fald have overskud til at hjælpe andre. Så prøvede vi den her idé op, hvad med at lave noget, der minder lidt om en kombination af en campingplads og Christiania eller noget af den stil. Ideen er så også, at man skal lave et selvstyre, et byråd, så man kan få en stor indflydelse på sin egen hverdag. Og nu er jeg så gået lidt videre. Jeg har jo selvfølgelig fået en masse kontakter rundt omkring til tekniske skoler og byggefirmaer osv. Så vi er allerede i gang med at etablere solceller på tagene og jordvarme og tjuhej, hvor det går. Jeg har endda kontakt med en, der er ved at opfinde nogle huse, som skal bruges som alternativ til katastrofetelte. Nogle huse, der er nemmere at bygge op og er stærkt nok til at blive stående. Det er så meningen, at de
beboerne i byerne der, de skal jo så selv være med til at renovere og bygge og i det hele taget være med til at skabe deres egen hverdag. Det giver så mulighed for, at man kan føle lidt ansvar, man kan føle, at man er til noget. Alle har en eller anden kompetence, og den vil komme frem. Der er nogen, der kan snitte i et stykke træ, der er nogen, der kan lave mad, der er nogen, der kan et eller andet. Og det vil næsten altid komme frem samme sted. Det gør det på en campingplads, og det skulle den nok også gøre. Så er det jo så meningen, det er det nye, kan man så sige, det er så, at jeg vil jo så gerne have, at det var det offentlige, der kommer til byerne, sådan så socialrådgiver, læger og så videre kommer og besøger byerne en gang imellem. Og nu siger jeg byerne, for de skulle ligge over hele Danmark. Efter behov, der hvor der er nogen, der har brug for det, og hvor der så er en anden kommune eller privat, der siger, tag min grund, og så gør vi det. Det er der ikke ret mange, der gør, så jeg har ikke bygget nogen endnu. Så det kommer vel. Altså, nu sørger jeg bare for, at baglandet skal være i orden. Og mange af de hjemløse, jeg har talt med, og mange ikke-hjemløse, er utrolig med på ideen. Der er rigtig mange mennesker, der har det som mig, der bliver sådan en gammel, halvsær, sur mand, som ikke kan se mig selv på en fjerdesag. Siddende et eller andet sted, hvor man ikke kender naboen eller noget. Jeg er altså helårskampist, det må jeg indrømme. Og det er der også i virkeligheden mange mennesker, der er. Og mange gadehjemløse vil lige godt have sådan et sted. Så kan jeg så lige runde den af med at sige, at det var så ikke, det behøver ikke nødvendigvis at være huse, skurevogne og den slags. Det kunne også være nedlagte fabrikker og så videre. Så kan man jo bare indrette dem til det. Og det mener jeg kunne være et bedre liv for de hjemløse. Ja, jeg har et spørgsmål. Jeg kan se byen for mig. Jeg kan også godt se, at det ser rigtig dejligt ud. Men så tænker jeg også, hvis der bor rigtig mange hjemløse, og der er også nogle stofmisbrugere, og så bor pusheren ved siden af, og man kan ikke komme ud, fordi så skylder man til naboer også nogle penge. Har du sådan tænkt over, hvilke sociale problemer der kan være? Jeg ved, ordet ghetto ikke er sådan politisk korrekt, hvis man laver sådan et. Altså, jeg vil tage det om et rækkefølge og så sige, at ghetto er ikke politisk korrekt, men jeg kunne da egentlig godt tænke mig at lave et par ghettoer. Fordi det kunne da være lidt fedt, hvis folk i by A hellere vil bo i by B, fordi der kender de nogen, som ryger det samme mærke eller eller andet. Det kunne da være fint. Men selvfølgelig, den med at pusheren også bor i byen, det har jeg nu svært ved at tro, at han gør. Fordi de plejer at have et vis overskud af det, de sælger. Og vi vil nok ikke have nogen gavn af at bo i en eller anden hjemmebrygget hytte sådan et sted. De bor nok et helt andet sted. Men derudover, så er det jo så også meningen, at når de der byer nu får besøg en gang imellem, så skulle politiet selvfølgelig også kunne komme på besøg. Sådan så det ikke bliver sådan en hælercentral med 1400 biler uden nummerplader og sådan lidt. Der skulle være lidt styr. Altså, ideen er jo også, at de regler, der gælder i det etablerede samfund, jo også gælder der. Bystyret skal jo kun være for de mennesker, så hvad skal man sige, styrer deres egen hverdag, og skal vi lave vindmøller i dag, eller hvad skal vi, ikke? Så det er der tænkt over, og man kunne måske ovenikøbet være så heldig, hvis man havde en by af en vis størrelse, at kunne få en form for social vicevært, som kunne gå og holde lidt øje. Det har man jo masser af steder i skæve boliger, hvor man har en social vicevært for 8, 10, 12 mennesker. Her kunne den samme sociale vicevært jo virkelig blive sin penge værd, fordi der bor måske 30 mennesker. Så, og han kunne måske selv bo der. Det er fint. Så har han 24 timer og kan ligesom følge med i, så nu flytter pusherne sgu godt nok ind. Så, og så får dem ud igen, ikke? Ved at ringe til rette vedkommende, politiet for eksempel. Det er jo sådan, i samfundet her, der har vi indrettet os, så man skal passe ind i nogle bestemte firkantede kasser, meget bogstaveligt, når vi er i boligblokke. Det gør alle hjemløse jo nok ikke. Det er derfor, de er hjemløse. Men når samfundet har lavet nogle normer, som ikke alle passer i, så må samfundet have et ansvar for, at folk de kan eksistere alligevel. Når vi så har vores hjemløse, jamen, han får måske nogle lidt ordnede forhold, men hvad går dagen med? Ikke hjemløse har et arbejde under uddannelse, eller de sidder på bænken og bliver hjemløse sikkert. Men det er vigtigt,
man har noget fornuftigt at beskæftige sig med. Og det behøver ikke at være et lønarbejde. Det er sådan set ligegyldigt. Man skal have noget at beskæftige sig med, som giver indhold i ens eget liv. Man skal kunne stå op, man skal kunne lave noget, man fornemmer, jeg bidrager til det samfund, som jeg er en del af. Man må tilpasse sig. Og det samme med boligerne. Der kan man jo ikke sige, at du skal have en bestemt bolig. Man må høre, hvilke behov har du. Så man skal have den helt individuelle sagsbehandling af en hjemløs. Og man skal jo heller ikke bare komme og sige, nu skal vi hjælpe dig, nu skal vi nok gøre tingene for dig. Man skal få den hjemløse til selv at være aktiv. Men så skal man støtte op omkring. For nogle år siden, så var det store modeord, det var empowerment. Det er sådan gået lidt i baggrunden, men det eksisterer jo stadigvæk. Så man skal jo altså udvikle de kvaliteter, som vi alle sammen har. Og det kan være hvad som helst, men altså, det kan være noget, der skaber et godt liv for den hjemløse også, fordi han ser, at han har en funktion i vores samfund, og det er noget, der giver en tilfredsstillelse, og det er et ordentligt alternativ til et liv, som måske er præget af misbrug, fordi jeg tror ikke, der er nogen misbrug, der synes, det er voldsomt spændende, når dagen er gået. Men altså, har man noget mere fornuftigt at lave, noget man selv synes er mere fornuftigt, jamen så er der også en chance for, at man vil komme ud af sit misbrug. Men hvordan gør vi så? Det er jo lige i dag, og det er det store problem, og det koster sikkert også penge. Men det koster nok flere penge ikke at gøre noget. Der stilles jo, som det er nu, krav til de boliger, man vil anvise vores hjemløse. Og de krav, de kan godt være for høje, fordi et eller andet sted, så er lige ude på gaden, det er helt uden nogen, at de må gerne komme for. Det var da kedeligt. Tak for fortællingen. Du fortæller om det der med, at hvor vigtigt det er, at der er indhold i egen liv, eventuelt i form af en eller anden form for beskæftigelse. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre dine tanker i forhold til, hvilken form for arbejdsmarked forestillede dig, de her hjemløse skulle indgå i? Hvis det skal være et arbejdsmarked, så er der mange muligheder for forskellige skånejob og lignende, men der er ingen, der siger, at det skal være arbejdsmarkedet. Det kunne være frivilligt arbejde, nu er det jo frivillighedsår, og jeg kan da anbefale vores egen organisation for de hjemløse. Der er plads til masser af. Og rent personligt, da jeg blev hjemløs her for godt 10 år siden, så var det, da vi startede den her organisation op, at jeg ligesom kom på sporet igen. Jeg fik virkelig fornemmelsen af, at det her, det var noget, der var vigtigt for os alle sammen, og derfor var det spændende, derfor så kunne jeg koncentrere mig om noget. Så som sagt, det behøver ikke at være spor med lønarbejde. Jeg ved godt, det er svært at få igennem, hvis ikke man kan sige, jamen, slutresultatet skal være, at man har et normalt arbejde. Og det må slutresultatet også gerne være, det må man godt arbejde imod. Men det er ikke det vigtigste, det er selve processen derhen af, der er vigtig. Det siger mange tak. Ja. Godt, det var første runde. Og nu går vi i gang med publikumsrunden, og det betyder, at de spørgsmål, som er, eller de emner, som I har skrevet ned, dem skal vi have samlet ind. Og så får slangeren 10 minutter til at forberede sig på det, så den måde, hvor jeg også lige kan rejse jer op og holde en lille pause og rykke en smøg, hvis det er det, man er med.